Mange steder i møntmestergården kan man se nogle striber på døre og paneler. Et eksempel det er her fra døren til trapperummet, hvor der er rigtig mange striber, som hver især viser de farver, der er blevet malet gennem tiden. Vi har valgt at rekonstruere de nederste farver, som er de her. Det er en mørk gul, en lys grå og en mørk blå. Og vi har malet dem kraftigere og mørkere i kuløren, men det skyldes, at originalen den er bleget gennem tiden. For at kunne genskabe trappens marmoreringer, så har vi måttet afdække farven. Det vil sige, at vi har simpelthen fjernet al den overliggende maling, så man kan se de originale marmoreringer. Og man kan tydeligt se forskel på de steder, hvor vi har fjernet farven, og det er den originale, og så på vores kopi, som er hernede. På den originale, der er den blå farve meget mere bleget.